og velkommen til. Jeg vil lige lave en lille tutorial på, hvordan vi får lavet noget strøm. Som vi alle sammen nok godt ved, så vil vi jo gerne hurtigst muligt i gang med at lave nogle maskiner i Tekkit. Og man skal jo bruge noget strøm for at få dem i gang. For eksempel så kan jeg lige hurtigt vise her, at vi skal have en polarizer og et redstone furnace. Men der er jo ikke så meget glæde, hvis der ingen strøm er til dem jo. Så det er det, jeg lige vil vise. For det første, så skal vi jo have noget strøm. I starten så er det nok nemmest at lave en steam dynamo. Den laves sådan her med en redstone transmission coil. Jeg viser lige hvordan den bliver lavet lige bagefter. 2 kobbergears og så 3 stykker kobber og et stykke redstone. Meget billigt at lave, og det er nemt at finde materialerne. For at lave de her kobbergears, så skal du have et stykke jern og så med 4 stykker kobber rundt om. Det er den første ting vi skal bruge. Så er der de her coils, jeg snakker om. Meget simpelt at lave. Et stykke sølv og så 2 redstone. For at lave til steam dynamo, så skal du bruge i den her transmission coil, og det er med et stykke sølv. For både at lave til redstone furnace og din polarizer, så skal du have et redstone reception coil, og det er som er guld i stedet for. Det kan så godt være lidt svært at finde. Så er der selve ovnen. Det kræver, at vi har en machine frame. Det er nok den, jeg synes, der vil være mest avanceret at lave. Man kan selvfølgelig, når man skal til at lave den, nu prøver jeg lige at søge på den her, machine frame. Man kan nemlig venstreklikke på for at se, hvordan den bliver lavet. Her kan du så se, at der står som det første, at det skal bruge steel, men det er jo meget billigere at lave det i iron. Så lav det helst i iron. Så for når du har fået den, så lægger du den i midten. Og så skal der være 2 bricks udenom. Vores reception coil med 2 stykker kobber udenom. Et stykke redstone. Og så har du en redstone furnace. Polarizeren. På samme facon, vi laver machine frame. Så har vi dog bare 2 stykker flint i siderne og en piston øverst. Og der bruger vi igen den her redstone reception coil med 2 stykker kobber udenom. Når vi så har lavet alle dem her, så skal vi ligesom have en forbindelse til at kunne lede strømmen. Man kan godt sætte sin redstone furnace lige her, men så vil den jo kun give strøm til den her maskine, og det vil være meget upraktisk. Så derfor skal vi have et kabel, og det her, det hedder så redstone flux kabel, fordi det overfører deres energiform, som hedder redstone flux. Kan man se det, hvad der står her. Men laves meget enkelt. 6 stykker redstone, 2 lead og et stykke glas. Så får du 6 stykker. Lad os prøve at se, hvordan det fungerer. Fordi den dynamo her, den kan jo ikke køre uden noget brændstof. For det første så skal vi bruge noget kul, noget solid kulstof, eller hvad kan man sige, brændstof. Og så det kan jo ikke bare køre ud af sig selv. Det er den skal have noget vand for at ligesom kunne lave noget damp. Vi putter der kan være 4 spand vand i. Det kan vi lige starte med at gøre. Så kig. Vi kan se, at den lige så stille lader op, og vandet bliver også brugt efterhånden. Så er der nogle ekstra funktioner her, som man kan gøre, hvornår man vil tænde for den eller ej, og læse lidt om, hvor meget den har af energi. Lige så stille bruger den alt kullet og også vandet. Den kan ikke eksplodere eller noget som helst, så den er rimelig ufarlig, og der sker ikke noget af, at der ingen vand er i. Vores maskiner de bliver efterhånden ladet op til fuld kraft, og så kan vi sådan set allerede begynde her med, at de allerede fungerer. For eksempel så kan vi tage noget jern. Det der er fordel ved at bruge en polarizer, det er, at når du putter metallet i, så giver den dobbelt så meget ud igen. Men den putter det bare ud som et slags pulver. Så for eksempel her har vi polarized iron. Det giver 1 jernbar for hver. Så vi laver faktisk 8 stykker jern til 16. Og det er der stor fordel i. Plus som vi kan se her, at den har også en chance for at give et ekstra metal. Så er man fri for os at finde det, hvis man har meget svært at finde ferrous metal. Redstone furnacen, den fungerer meget hurtigere, også til at smelte. Vi kan prøve at tage nogle af vores stykker jern her, og sætte det på prøve her. Jeg vil næsten våge, det må nok være dobbelt så hurtigt ved at skyde på.
i forhold til et normalt furnace, så det er jo også meget mere effektivt. Plus du får ikke brugt alt så meget kul. Den bruger jo bare alt efter hvor meget strøm den har i sig, så det er også meget, hvad kan man sige, besparende på det punkt. Man kan jo også bruge nogle chests for ligesom at styre, hvordan tingene skal komme i. Jeg prøver lige at tage metallerne ud her. Ude til højre her kan vi se konfiguration. Her kan du se, det her det er ovenpå. Jeg mener det er til venstre. Det er til højre, og det er under, og det er bagved. Jeg vil skyde på, det er den der bagved, den er blå, ja. Kigger vi herinde i polarizeren, så kan vi se, det her felt er blå, det er her vi lægger vores metaller. Så det vil sige, hvis jeg gerne vil have en kiste ovenpå, og gerne vil have, at hvis jeg nu gerne vil automatisk, så vil jeg bare lægge mine stykker jern her i, så skal det der bare ende i den blå, men vi har konfigureret den med gul øverst. Så vi bliver nødt til at skifte den her, til den bliver blå. Det fungerer jo selvfølgelig ikke, fordi jeg skal bruge en hopper. 2 sekunder. Kan vi tage en her. Den ligger selvfølgelig herinde. Fordi den kan ikke bare overføre uden. Det kommer lige i tanke om. Sådan der. Man kan direkte også bare højreklikke på hopperen selvfølgelig, og så bare putte de her. Det tror jeg også bare vi gør. Så suger den lige så stille det ind her. Lægger det på korrekte sted. Og det vil jo aldrig gå at lægge det herover. Det kan man heller ikke. Så vil det jo ikke være nogen mening i det. Hvis jeg nu gerne vil have det her ud, så nu har jeg, den er nok som standard, så at sidder den rød her og gul her, men du kan jo give den orange, hvis du bare vil have alting blandet ud. Så kan du lægge din kiste her ved siden af, så vil den automatisk få de her ting. Det kom der. Det bliver trukket ud lige så stille. På samme måde kan du gøre det med dit, hvis du har meget der skal i kø af metaller. Her har jeg også indstillet den ud til venstre, til højre hedder det. Så kan vi se, at jern kommer allerede i der. Når så du har en masse, så plejer jeg at bare lægge en masse materialer heroppe og af forskellige metaller, og så efterhånden, så kan jeg bare lade den stå og køre af sig selv. Og når jeg kommer lykkeligt tilbage, så er der masser af ting at tage. Det var sådan den korte vejledning for det. En god begyndelse for at komme i gang med tækket. Strøm, en polarizer, så du får mest ud af dine metaller, og en smelter, som gør det dobbelt så hurtigt. Det var sådan set bare det.